Velkommen til Newspeaks kolde kendsgerninger. Jeg hedder Jeppe Juhl, og jeg er som sædvanligt i dårligt humør. Beklager. Denne gang over det hysteri, for ikke at sige vanvid, som vi har været vidne til fra vestlige politikere og fra medierne i de sidste 4 dage vedrørende Donald Trumps asyl- og immigrationspolitik. Reaktionerne fra politikerne og dækningen fra medierne kan beskrives med et ord. Pinlig. Som et sultenkommet ulve er de faldet over Trump, og der har ingen ende været på de politiske fordømmelser og den negative mediedækning. Problemet er bare, at enten har hverken medier eller politikere læst det dekret, de har sat over, eller også er de bare dybt uhederlige og farvet, fordi opholdsmanden hedder Donald Trump. Jeg hælder til, at det er en kombination af begge dele. Inden jeg går over til noget så selvsomt i de her nyhedstider som facts, skal det dog medgives, at de negative reaktioner i høj grad hænger sammen med en forbløffende, for ikke at sige skræmmende, politisk og administrativ amatørisme fra Donald Trump og hans team, der helt håbløst lancerede nyheden om, at Trump har sat et loft på 50.000 årlige flygtninge, og at blikket har sat en stopper for sygbehandling for flygtninge i USA i 120 dage, og derudover i de næste 3 måneder nægter alle indrejse fra Syrien, Yemen, Iran, Irak, Sudan, Somalia og Libyen, altså indrejse til USA. Og det har han alt sammen gjort helt uden at orientere sit bagland om reglerne først. Ja, håbløst. Så reaktionerne er i høj grad Trump-administrationens egen skyld. Orden i kommunikation, indadtil og udadtil, kunne have dæmmet op for en del af kritikken. Men bestemt ikke for alt kritik. For når det kommer til Trump, ja, så er alt sund fornuft koblet fra, og krybdyrshjernen slået til. Sagens kerne er jo den, at Trumps handlinger på alle måder er fornuftige. Det giver da ualmindelig god mening at sikre sig, at mennesker, der søger om asyl eller vil rejse ind i ens land, er dem, de udgiver sig for at være, hørte du det, Merkel, og ikke udgør nogen sikkerhedsrisiko. Og det er lige præcis, hvad dekretet går ud på, nemlig at sikre det amerikanske hjemland ved at forbedre sikkerhedskontrollen, altså det, man kalder vetting. Og det er jo noget, som Trump lovede vælgerne under valgkampen. Og noget, som Europas forfærdelige, elendige politiske ledelse burde have gjort for længst. Men i stedet for at lytte og lære, ja, så er de chokeret over, at politikere rent faktisk har vist sig at holde, hvad han lover. Det var der 5 danske udenrigsminister, der skrev en kronik i Politiken her i sidste uge. Ja. I stedet for at læse og forstå dekretet, er eliten altså gået i totalt selvsving over, at Trump angiveligt vil nægte muslimer adgang til USA over en kamp. Problemet er bare, det står der intet om i dekretet. I øvrigt har ingen af politikerne gjort sig den lille ulejlighed at sammenligne den praksis, Trump lægger op til, med den, der har været ført under både Bush og Obama. Havde de gjort det, ja, så ville det have været en ret ubekvemt ting, fordi det ville have stået i vejen for deres fordomsfyldte handlinger. Her kommer der i hurtigt rækkefølge en række facts til de politisk korrekte. Som sagt, 1. Dekretet nægter ikke muslimer adgang til USA. Fact nummer 2. Dekretet åbner op for en række undtagelser, og så er det først og fremmest en midlertidig beslutning, hvor tiden som sagt skal bruges til at forbedre sikkerhedskontrollen med dem, der kommer ind i USA, enten som asylansøger eller som indrejsende. Fact nummer 3. Trumps loft på 50.000 årlige flygtninge til USA ligger kun ganske få tusinder over det gennemsnit, Obama slæb ind i sin embedsperiode. 2016 undtaget, hvor han åbnede op for 13.210 syriske flygtninge. Fact nummer 4. Af de 13.210 flygtninge, USA tog imod i 2016, var der 79 kristne. Det svarer til 5 promille af dem, som kom ind, selvom de kristne rent faktisk udgør 10% af den syriske befolkning. Faktum nummer 5. Ja, det er, at der i årene 2012 til 2015 var, og hold nu fast i frelste sjæl. Henholdsvis 31, 36, 105 og 1.682 syriske flygtninge, der fik asyl i USA. Jeg gentager 31 i 2012, 36 i 2013, 105 i 2014 og 1.682 i 2015 fik ophold i USA. Det her tal er jo forsvindende småt, især når man tager i betragtning, at en stor del af den syriske katastrofe direkte skyldes Obamas katastrofale mellemøstpolitik. Fact nummer 6.
Dekretet er helt vanvittigt blevet beskyldt for at indføre religiøs såkaldt profiling, altså nu går man efter muslimer. Så kritikken er det glade vanvid, i det ingen ifølge amerikansk lov kan bevilges politisk asyl i USA, uden at skulle angive, om de er religiøst forfulgte. Det er altså fuldstændig normalt, at man finder ud af, hvilken religion folk de har. Fakt nummer 7. Dekretet vil i høj grad øge beskyttelsen for kristne flygtninge. Og de kristne er klar den mest udsatte gruppe i hele Mellemøsten. Ja, der er rent faktisk tale om et regulært folkemord i øjeblikket. Og hvordan kan man have noget imod, at Trump gerne vil sørge for, at de kristne flygtninge bliver beskyttet bedre? Ja, det forstår man ikke. Og så er det et 8. og selvsomt fakt, det drejer sig om Danmark. Vi har rent faktisk også særregler for indrejse fra to lande, nemlig fra Syrien og Somalia. Og der skal man for at kunne få indrejsevisum til Danmark rent faktisk, og det er meget restriktivt, man kan nærmest kun komme ind, hvis man har et nært familiemedlem, der er afgået ved døden. Men det har vi ikke hørt så meget om i de store statsstøttede etablerede medier. På negativ siden omkring Trumps dekret er det stadigvæk uklart, hvad dekretet betyder fra folk fra de midlertidigt bandlyste lande, der enten har green cards eller har hjulpet amerikanerne i deres krigsførelse. De her mennesker skal naturligvis ikke rammes, og de seneste meldinger fra Det Hvide Hus tyder der også på, at de ikke kommer i klemme. Så alle de latterlige personhistorier om ulykkelige og bange velfungerende mennesker, der nu frygter ikke at kunne komme til USA, som aviserne har været fyldt med, og tv-kanalerne også, ja, det er det rene spin. Til sidst, og det vil jeg gerne gentage, Trump har lavet handling følge ord. Hvor er det dog befriende? Og hvor er det dog forfærdeligt at opleve den selvsvingende rygmarvsreaktion af umælende had og uvidenhed, de etablerede medier og de handlingslammede europæiske politikere har givet udtryk for. Personligt har jeg stadig mine forbehold over for Trump, og måden han lancerede det her dekret på har ikke mindsket de her bekymringer. Men indtil videre er der kun én ting at sige. Godt gået, Trump. Du har set Newspeaks kolde kendsgerninger. Husk at støtte os. Vi har brug for alt den hjælp, vi kan få, for stadig at kunne være et korrektiv til den elendige statsstøttede presse. Gud bevarer Danmark, og tør man sige det, Donald Trump.